Hej, jeg hedder Caroline Sørenfrød. Jeg bor i Vandensbæk. Og jeg er 18 år. Jeg har en mor, en far og en lillebror. Min mor hun er 49 år, og min lillebror han er 12 år. Og min far han er 3 år yngre end min mor. Jeg går på Valdemar Bo Efterskole. Det er en specialskole, og den ligger i Faxe Ladeplads. På Valdemarsbo Efterskole lærer jeg dansk, engelsk og matematik, og så går jeg på teaterlinjen, hvor vi lærer at stå på en scene. Jeg har en rigtig god veninde, der hedder Vibe, som jeg bor med på værelset, og som jeg snakker lidt med. Hun kommer fra Kina i Shanghai. Fortæl om din yndlingsmusik. Jeg kan godt lide Hugo Helmig. Med Please Don't Lie. Eller. I want you out on the dance floor. Ain't that what you came for? Be right here right now. No need to act like you always. Fortæl om din livret. Min livret er pizza, og den kommer fra Italien. Jeg kan nok allerbedst lide salatpizza. Fortæl om dine rejser. Ja, jeg har været i Spanien, Grækenland, Italien, England, Norge, Sverige og Tyskland og Østrig. Jeg kan bedst lide at være i Spanien, fordi der er dejligt varmt. Har du nogle kærester eller... Drømmer du om en? Nej, jeg har ikke en kæreste, og drømmer heller ikke om en. Hvad kunne du tænke dig at lave, når du bliver voksen? Det ved jeg ikke rigtigt. Har du nogle gode råd til andre? Vær dig selv. Er du en glad pige, Caroline? Ja, jeg er en glad pige. Men også en stille pige.